Så går det ned ad bakken, og det går op ad bakken i 40 km. Jeg troede sgu ikke helt, at man kunne køre så lang tid op ad i Sverige, men der blev jeg klogere. Men nu går det ned til en by, der hedder Malung eller sådan noget. Og der skal jeg sgu lige have noget proviant, fordi jeg kommer til at sove midt mellem to byer i dag, sådan meget mærkeligt. Men nu vil jeg lige brage den ned af ned til, der kommer byskiltet, det skal vi lige have med. Det er super fedt, altså jeg har regnet med at være her meget tidligere, da jeg havde slet ikke forestillet mig, at jeg skulle køre opad i 40 km. Og det er sådan rimelig stejl, så jeg vil tog ens gennemsnitshastighed af 10 km i timen. Det vil så sige, så tager det 40, eller ikke 40 timer heldigvis der, 4 timer. Og det er jo ikke lige det, man normalt regner med, men nu håber jeg bare, at det ser sgu som om, at den der Malung ligger i en dal, så jeg skal sgu nok op ad bakke igen, lige så snart jeg har været nede i den. Men nu skal jeg i hvert fald ind og proviantere.